Let's see. Yeah. Hey, stop. Serious face. You're gonna be digging, I see. Still okay? Yeah. Turn up, normal. Yeah. Til at lave en respons til, at han laver en sommer. Ja, og så kan jeg ikke sige, at jeg vil lave en kommerse. Nej, det gør jeg, det kan jeg. Du har ikke købt tid til at lave en sommer. Den faktisk den flippede. Hvad? Hvad med den cyberbreak? Den er ikke også flippet som? Eller den flippet som? Den blev ikke flippet. Den blev flippet som. Spillede han? Nej, jeg spillede den. Nå, jeg troede, jeg flippede den. Det var cyberbreak, jeg flippede. Sorry. Du var sæt, eller er træt med den? Ja. Thank you.
fra 63, ikke? Running to. Kan du ikke? Okay. Nej, det er sgu ikke. Husk det. Kan man bruge den her som et materiale til en eksempel? See the source of my frustration. Stronger. Normal. Picks. Knock yourself out. Thanks. Du kan bruge en spæk engang, når det er pæppet. Jo. Godt så. Hvordan får du det, Johan? Do you see my surprise face? My defense hardy. He har 6-2. Thank you.
Hvis jeg har min standby case, så jeg kan godt ind i min controller. Og fra den. Og fra at tage den. Sådan lidt fiberen op i den. Så godt op for at pick for. Ej. Hvad? Jeg er matured for begge. Swap. Perfekt. Okay, ja. Vi laver bare damage. Så kan der poison draw for spids, som står fra. Så kan godt slå. Er det game eller hvad? Det er game. Hvis du har nogen, så er det. Tak skal du have.